Min strikkebootcamp 2018, jeg holdt jo også en sidste år. Sidste år, der handlede det rigtig meget om at blive bedre til at kunne nogle ting i forhold til at strikke. Altså noget strikketeknisk på forskellige planer og sådan noget. Men den her gang, der går vi endnu mere i dybden bare med et emne, og jeg har besluttet mig for, at det skal være sokker, og det er der flere årsager til. Men den vigtigste er jo, at det er mit nytårsforsæt, strikkeløftet 2018. Det er jo at strikke 2 par sokker hver måned. Det lykkes meget godt indtil videre. Så yes, der er rigtig mange, der ser med, og det er jo giga cool, og jeg svarer på spørgsmål. Og jeg ser ikke lige spørgsmålene lige med det samme, så vent lidt med at spørge om, for jeg skal sådan kigge ned og læse. Og jeg tror, jeg gør det, når jeg skal svare på de spørgsmål, der kommer op her, så tager jeg dem lige over på iPad'en. Det er jo ikke noget at gøre med, at jeg er 40 år og halvblind. Det har det ikke noget at gøre med. Det er jo fordi, at telefoner i dag, de er så bitte små, man ingenting kan se. I kan godt høre det igen, iPhone 10, jeg har. Jeg er jo strikdesigner, jeg er jo ikke millionær. Så, men det skal jo handle om, hvad det er, man kan på den her strikkebootcamp. Og jeg har fået nogle spørgsmål, som jeg har fået allerede på Instagram, som jeg kan svare på med det samme. Så kan det være, at dit svar det også bliver besvaret. Først så vil jeg lige høre, er lyden okay? Bare lige give en tommel op, så tjekker jeg lige, om lyden er okay. Jeg har nemlig taget mikrofon på. Det kan man ikke se. Jeg har taget sort chocolate på, for man ikke kan se det. Hvor sort og sort, det er lilla. Så jeg tror, det ser ud som om lyden er god nok. Yes, der kom nogle tomler op, så lyden er god nok. Der er ikke noget der. Jeg skulle bare lige tjekke. Det er jo 100 år siden, jeg har været live nogle steder, så jeg er sådan kastet helt tilbage, og alting er anderledes. Jeg ved ikke, hvad de bilder sig ind og laver om på tingene, mens jeg er på barsel. Men sådan er det. Yes. Det første svar eller spørgsmål her, jeg tager dem bare i rækkefølge, det er fra Lille Hedegaard, og hun spørger om man kan være med, selvom man ikke er på Facebook, fordi jeg er i min beskrivelse over på bloggen. Og det er den, der er linket til i min profil, så den kan du bare gå over og se. Der kan du se selve beskrivelsen om den her strikkebootcamp om sokker. Kan man være med, selvom man ikke er på Facebook, for det ser ud som om, det er meget passeret på det. Og når man nu har fravalgt det medie, giver det så mening at være med. Og der vil jeg sige både ja og nej, for det kommer an på, om man også gerne vil have alt det sociale med. Hvis man gerne vil have alt det sociale med, og det er jo derfor, man tit går på kursus, det er fordi, man gerne vil have det sociale med. Det er derfor, jeg har lavet en Facebook-gruppe. Jeg kunne lige så vel bare have gjort som sidste år, hvor jeg lavede alle mine videoer på YouTube, og så sendte dem ud i nyhedsbrevet. Det er nogle hemmelige videoer, der ligger, og det kan man gøre. Og det kan man også gøre på Facebook med en Facebook-gruppe. Og det, jeg så gør, det er, at jeg laver de her videoer på Facebook, i Facebook-gruppen, og laver også nogle live Q&A's, ligesom nu. Og jeg vil også gå ind og svare på spørgsmål. Men det, jeg bliver spurgt om, det er... Hvordan skal man besvare det? Det kommer jeg også til at skrive i et nyhedsbrev, og jeg kommer til at gemme de her videoer hemmeligt på YouTube og sende dem ud i nyhedsbrevene. Men de kommer jo så en uge for skudt. Så først så får man sin opgave, sin videoopgave, den får man i sit nyhedsbrev, når man har købt og betalt og alt det der. Man kan jo ikke købe endnu. Jeg åbner ikke for salg før i uge 16. Jeg har kun en uges åben med salg, og så lukker jeg ned, fordi ellers så bliver noget værre bøvl for mig. Fordi det er sådan... Jeg er uteknisk, det er derfor, i forhold til sådan noget. Ikke i forhold til sokker. Så det kan godt give mening, hvis man er ligeglad med at sidde og skrive, Gud nej, hvor er de flotte, de sokker, du strikker, og hvordan gjorde du det? Og, nå, jamen, jeg bor også lige lidt uden for Nørre Sundby. Skal vi mødes, og skal vi strikke sammen? Fordi så kan vi gøre det her sammen. Hvis man er ligeglad med det, så kan man godt være med, uden at være på Facebook. Men hvis man også gerne vil have den del med, så kan man ikke. Man vil altid, det jeg lærer fra mig inde på Facebook, video med Q&A's og spørgsmål, jeg svarer på, som der ikke er blevet svaret på i nyhedsbrevet, og hvad hedder det, hele det kompendie i form, det får man ugen efter i det næste nyhedsbrev. Så hvis man kan være med på at være sådan lidt forskudt, og man har jo det her til tid og evighed, med mindre at internettet går ned og YouTube lukker for alle videoer, så har man det her til tid og evighed. Så kan man sagtens være med. Så det var det spørgsmål. Det næste spørgsmål, det er Hanne Black, der spørger, eller Black, Hanne Black, tror jeg, hvilken slags hæle lærer vi at strikke? Og det er blandt andet sådan en helt almindelig hæleklap her, og man kommer til at lave sådan en øvelsessok her, og den kommer vi til at lave med den hæletype, man vælger. Først så laver vi nogle forskellige hæletyper, og så laver vi nogle forskellige tårtyper. Og så beslutter man sig for, om man vil strikke fra tåen op eller fra skaftet ned.
Og så kommer man til at lave sig sådan en øvesok, som jeg faktisk også synes er ret fin. Jeg bruger mine alligevel, selvom det er sådan nogle, nu er det her ikke mine, det her det er sådan en, jeg har med ud, når jeg underviser. Men jeg bruger mine alligevel, jeg kan godt lide de her, så det er med at vælge nogle fede farver jo. Så men den helt almindelige basekagen her, så lærer man en sweet tomato heel, og jeg har været inde og arbejde med nogle andre vendepinde, end dem, som Kat Bordi arbejder med. Fordi jeg synes, at tyske vendepinde er meget pænere end at vende i dattermasken, eller hvad det er, hun kalder den. Det er en pænere vendepinde. Og så kommer vi til at lave en helt almindelig timeglashæl. Og den sok, den har jeg så ikke taget med. Det beklager jeg. Men en timeglashæl, det er altså sådan en hæl, hvor man forestiller jer, at sokken den er klippet op, så går hælen sådan her og sådan her. Og det er den type hæl, der altid er på købte sokker. Når man køber et par sokker, I ved godt, så er der bare lige sådan en streg hen i hælen. Det er den. Det er de tre hæltyper, vi arbejder med, og dem arbejder vi med både for skaftet og ned, og for tåen og op. Så det er de tre hæltyper, vi kommer til at arbejde med. Og det næste spørgsmål, jeg håber, det var svar nok. Og jeg kommer jo til at svare på jeres spørgsmål også efterfølgende. Jeg tager bare lige dem, jeg har fået inde på den lille post, jeg slog op i morges. Mona Mormor, Monana Mormor, Mona, hun siger, opslag for tåen op med to på en gang på rundpind. Lærer vi det? Og det kommer vi til allersidst. Først så arbejder vi kun på et sæt pinde ad gangen, hvad enten man vælger at bruge Magic Loop eller strømpepinde. Man kan vælge begge dele. Så det kan man sagtens. Så det er jo bare det. Men til allersidst, den sidste uge, uge 5, i vores lille ugekursus, eller 5-ugers kursus, der viser jeg, hvordan at man strikker Magic Loop to på en gang, tåen op med opslag. Og jeg viser også, hvordan man strikker Magic Loop to på en gang, skaftet ned. Jeg viser ikke hele sokken, der er skaftet ned, fordi man har jo sokkerne, man har opskriften i forvejen ud for det, man har arbejdet med ugen igennem. Men jeg viser lige, hvordan man kommer i gang til at arbejde med to på en gang, og hvad det er, man skal være fokuseret på, når man arbejder med to på en gang. Så nu kan jeg se, at der er nogen, der anmoder om at se med live. Det ved jeg ikke, om jeg skal trykke på. Det lader jeg lige være med i dag, fordi jeg kan jo se, at alle andre I er kommet med. Så når man har en grund til, at man skal anmode, så kan det være, at det er noget med, at man så kan være med til delt skærm. Det kan jeg nemlig huske, der er noget med. Ja, vi får se. Jeg beklager, hvis du ikke kan se med, og du gerne vil se med, men den her, den gemmer jeg, sådan, så den ligger 24 timer på min profil efterfølgende. Antonissen, tror jeg, der står, 74. Jeg er ikke nøren til at strikke, men jeg vil gerne lære at strikke sokker fra tåen op. Bliver der forskellige måder at gøre det på? Skal man være med hele tiden? Jeg skal have konfirmation i uge 18, så der er ikke meget tid i dagene op til. Ja, jeg har jo svaret på, at vi strikker fra tåen op, og der er tre forskellige hæltyper, men der er også tre forskellige tårtyper. Både tå op og skaft ned. Tå op, der kommer der en rund tå, en båndtå og en rundtå, båndtå og en skråtå. Altså sådan en skråtå, der ligesom passer rigtig godt til, hvis man har sådan en fod, der, hvor tæerne de ligesom skråner lidt. Så. Mm-hmm. Og hvis det så er skaftet ned, ja, så er det det samme. En båndtå, en skråtå og en rundtå, men de strikkes lidt forskelligt, om det er skaftet ned eller tå op. Og i forhold til svaret med uge 18 og hendes konfirmation, den synes jeg også, jeg har svaret lidt på, så det er ganske hurtigt. Ja, det kan du sagtens, fordi at det hele det ligger tilgængeligt. Du er bare ikke lige med i den sociale del på Facebook den uge, for eksempel. Så der kan være, der er lidt, du går glip af, men det ligger jo hele tiden inde i gruppen, og gruppen er jo kun for dem, der har købt og betalt medlemskab og er med. Og jeg lukker ikke gruppen ned sådan lige efter, vi er færdige. Man får lov til ligesom at lige strikke nummer to sok færdig. Det, der sker, det er, at efter de 5 uger, så går jeg ikke ind og er live hver uge, og jeg går heller ikke ind og er aktiv i gruppen sådan i hverdagene. Jeg kommer til at være aktiv i gruppen i hverdagene, og måske en lille smule i weekenden, men ikke så meget, fordi jeg er jo blevet mor, så man skal jo være på i weekenden herhjemme nu. Sådan er det. Det er dejligt nok. Så.
Thomas, han spørger, vil der også være lidt guf for sådan en nogenlunde rotoneret sokkestrikker som mig? Og guf og guf, det ved jeg ikke, om jeg vil kalde det, men der er der nok lidt, som jeg kan lære dig nu, Thomas, fordi nu Thomas, han har været på en del kurser ved mig, men jeg har ikke set ham i et stykke tid, så jeg er i tvivl om. Thomas, han rykker rimelig hæftigt, så om du er beyond, det ved jeg ikke helt endnu, så det svarer jeg måske på nu her. Man laver som sagt de her forskellige tåtyper, og så viser jeg nogle tips til, for eksempel, hvordan undgår man hul i siden af hælen, når man strikker skaft ned, og I ved den her hælklap her, hvordan undgår man så det her hul her? Hvordan kan man lave nogle fine farveskift? Men det ved jeg, det kan Thomas, og det har han ikke brug for. Jeg tænker lidt, Thomas, og vender tilbage til dit spørgsmål. For jeg er lidt i tvivl. Jeg er faktisk i tvivl om, Thomas, om du er beyond. Men hvis du nu for eksempel gerne vil have sokkerne til at passe lidt bedre i forhold til bare at strikke efter en opskrift. Hvis du gerne vil vide, hvad er det, jeg skal tage højde for, når jeg bytter en tå ud, bytter en hæl ud. Nej, det er jeg ikke. Jeg har stadigvæk. Den gik lige lidt i sort her ved mig. Det håber jeg ikke, den gjorde ved jer. Nybegynder. Hvis du er nybegynder i strik, og du ikke har strikket ret lang tid, så er det bestemt ikke noget for dig. Fordi at man skal ligesom kunne strikke rundt. Men jeg vil give nogle fif til, hvordan man strikker bedre rundt på strømpepinden, hvordan man strikker bedre rundt på rundpinden, altså magic loop, når man strikker sokker. Og hvis man ikke har prøvet magic loop før, så kan man også sagtens lære det. Hvis man har strikket et hav af strømper, eller sokker, og altid strikker efter den samme opskrift, men synes, de sidder lidt dårligt, og man har brug for lidt fif til, hvordan kan jeg få de her sokker til at sidde bedre ved? Bytte en hæl ud, bytte en tå ud, finde informationer andre steder, så er det helt klart noget for dig. Men hvis du ved allerede nu, hvordan du bytter en hæl ud, bytter en tå ud, og alt det der, så er det ikke noget for dig. Så det var de spørgsmål, der var tikket ind. Nu er jeg klar til at tage imod jeres spørgsmål, så jeg gør lige lidt her, sådan så jeg kan se det i et lidt større format. Så gå lige ind her, så kan jeg se med her live. Og se, om der kommer nogle spørgsmål. Sådan. Og jeg tror måske, jeg kan se her, at der er en del forsinkelse på, fordi at jeg har taget en tår af min tv for i hvert fald 10 sekunder siden, og den kom lige op her. Så Christina, hun siger, det er dejligt at se mig i lige måde. Det er jo altid fedt at være tilbage og være sådan lidt mere på arbejde end ellers. Altså, jeg må indrømme, jeg elsker at være på barsel, men jeg savner jo også at arbejde lidt. Jeg savner det der med at undervise og ja, være lidt mere social på de sociale medier. Så. Ja. Jeg kigger, om der kommer spørgsmål. Der er virkelig stor forsinkelse på, kan jeg se. Så jeg giver jer lige lidt tid. I mellemtiden, så kan jeg jo sige, at vi strikker i helt almindelig strømpegarn. Fiberfrit. Jeg tror nok, jeg er Bjørn, men jeg går med bare for hyggen. Fedt nok. Og er der en fast progression, så vi får strikket sammen? Der er en fast progression. Uge for uge, så kommer der en fast opgave. Men inden den faste opgave, den ligesom bliver stillet, så har man besluttet, vil jeg strikke for tåen op, eller vil jeg strikke for skaftet ned. Man har mulighed for at prøve begge dele undervejs, men det betyder, at man skal vide med sig selv, at man arbejder i et vist tempo. Og der er jo nogen, de er arbejdsramte, så de ved, at de kan ikke arbejde i et vist tempo. Der er nogen, hvor arbejdet det kommer i vejen for det her strik. Og så er der andre, der har strik som arbejde. Ja. Men ja. Og Jeanette, lever der idyl, hun ser med. Hej Jeanette. Så det er jo det, der ligesom er i det. Og Nikkin, hun siger, jeg kan strikke rigtig meget, men jeg har aldrig formået at knække koden til sokker. Kan du strikke en hue? Hvis du siger ja til det, så kan du 100% også lære at strikke sokker. Jeg er nødt til at øve for det der arbejde. Og også Jeanette, så du ser med Erik. Han er vågen nu. Leia, hun sover. Hun er en god baby. Det er Erik også, er jeg helt sikker på. Så Jeanette, hun er hækkeldesigner og Lutter Idyl. I kender hende jo nok. Og vi har født nogenlunde næsten samtidig. Så.
Okay, Hanne, hun siger, hun er absolut ikke god til at strikke, men hun kan strikke ret og vrang, slå mask op og strikker pænt jævn. Vil jeg være en kandidat til kurset? Ja, det vil du. Men det kan godt være, at du får lidt noget sin sag for sig, når vi skal arbejde med vendepinden hen over hælen, for eksempel. Så der kan det være, at du har en uge der, hvor du måske ikke når alle tre hæltyper. Du vil måske bare nå en eller måske to. Men du kan jo nå den tredje senere, selvom vi er færdige, og det samme det vil gælde tåen også. Så du skal bare vide, at det kan være, at du arbejder lidt langsommere, og det skal du ikke være ked af, fordi det gør alle med det, der er nyt. Men materialet ligger der jo til tid og evighed, så det kan være, at du får mod på lidt mere hen ad vejen. Så, ja. Og jeg vil sige, at i uge 16, der laver jeg sådan en lille bitte mini prøvekursus på min Facebook-side, der er gratis, hvor alle de kommer, der deltager, de på 3 dage, lærer at strikke sådan en lille minisok her. Så der, allerede der, der kan man sådan lidt se, er det her lidt, er det noget for mig, eller er det bare, det er ikke mig, det der med at lære noget fra internettet af. Fordi det er jo også det, fordi en ting er, at man har en lærer, der står til rådighed, der kan gå hen og holde på en striktøj og se, hvad der er i vejen, og hjælpe en. Og noget andet, det er at skal have hjælp på nettet. Det kan godt være lidt vanskeligt. Og hvis man synes, de der helt tynde pinde, der er det, man lige ved at få knilder af, så kan man også få lov til at strikke på lidt tykkere pinde og strikke en lidt større model. Det er samme antal masker og det hele her. Det er bare strømpegarn, Peruvian Highland Wool. Så ja, så det var lige det. Ja, hvis man strikker huer, bukser, bluser osv., så kan man helt sikkert lære at strikke en sok. Det kan man. Det er der ingenting i vejen for. Der er jo bare nogle små ting, man skal tage højde for. Og en af de hemmelige våben i at strikke sokker, det er strikkefastheden. Jeg glemmer aldrig, jeg gik på seminariet og læste håndarbejdslærer. Og jeg har strikket sokker før. Og så skulle jeg strikke en sok efter en opskrift. Jeg har aldrig strikket dem efter en opskrift. Jeg har bare, min farmor har fortalt mig, hvor mange masker jeg skulle slå op, og så har jeg bare strikket det, hun har sagt. Og min farmor har måske reddet mig en lille smule undervejs nogle gange. Og har også, hun har ligesom målt min strikkefasthed, og ud fra det vurderet, hvor mange masker jeg skulle slå op og sådan noget der. Både seminar har jeg fulgt, jeg så en opskrift fra familiejournalen. Og der var ingenting i vejen med opskriften. Eller det vil sige, så det synes jeg jo, der var. Fordi min sok, det blev sådan en til en elefant. Og det var sådan noget med pin 4 og 2-tråd strømpegarn, og det var i mine yngre dage, og jeg vil gerne sige, det var mens jeg stadigvæk var total rogue som strikker. Jeg brugte ikke strikkefasthed. Garnet behøvede da bestemt ikke at være det garn, der stod i opskriften. Jeg kiggede ikke på tykkelse eller noget som helst. Og det skulle jeg nok have gjort, fordi de her strømper her, det blev sådan en kolossal kolokæmpe sok til en elefant. Den var meget smal, altså foden den var ikke så lang, men i benen og i selve foden, der var den rimelig bred. Så det var ikke så pænt. Og så sagde min håndarbejdslærer, om jeg nogensinde havde overvejet at strikke en strikprøve. Hvad bilder hun sig hen? Nå, Fiberfrid, hun siger, snakker vi om garntyper for imod nylon og den slags, eller er det for nørdet? Nej, det kommer der også til at være med på programmet, fordi at lige præcis med garn og materialevalg, der er jeg ekstremt nørdet, og jeg vil gerne sige min uforbarende holdning om, hvorfor jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man vælger noget rigtig godt garn. Ikke nødvendigvis noget super dyrt garn. Og hvornår er det vigtigt, der er nylon i, og hvornår er det vigtigt, der ikke er nylon i, og hvorfor skal man vælge superwash, og hvorfor skal man ikke vælge superwash? Fordi det er jo op til den enkelte strikker, så det kommer det til at handle om. Kommer der også lidt tips til din favoritstrømpepinde og garn, sådan så vi kan shoppe inden kurset går i gang. Det gør der, og jeg kan også godt sige, at jeg er i gang med nu at lave forskellige aftaler med forskellige butikker, og sådan lidt i forhold til nogle gode tilbud til dem, der er med. Så vent med at shoppe garn til, I får et nyhedsbrev i uge 15-16, starten af uge 16, hvis I kan vente så længe. Så vent med det, fordi så har jeg nemlig nogle gode tilbud til jer. Så det har jeg i hvert fald forsøgt at få hælet i hus. Lærer vi, hvordan vi finder ud af, hvor de forskellige hæltyper skal starte? Ja, Hanne, det gør I. Og det er nemlig noget af det, der er rigtig vigtigt. For I kan også se her, for eksempel, den her bonto her. Den begynder her. Og nu viser jeg det med en tå, fordi det er noget nemmere lige at vise med en tå. Og det er sådan en tå op tå. Men
denne her tå, der er en skrå tå, der strikkes lidt anderledes. Den, hvis jeg lægger dem over for hinanden her, så kan I se, de er jo ikke lige høje, så derfor så skal man vide, hvad det, man skal tage højde for til den forskellige type tå og type hæl, for at sokken ikke bliver for lang på foden. Så, yes. Så, det vil I også gerne vide. Så, det er måske lidt nørdet alligevel, det der, Thomas. Så det spurgte du i hvert fald om. Så, ja. Jeg ser, om der kommer flere spørgsmål. Det er stadigvæk frygteligt forsinket. Ja, jeg har lige sippet te nu, og først nu kunne jeg så se den der. Så siger Jytte, er der noget om to på en gang? Det er der. Der kommer noget om to på en gang. Og jeg viser både opslag to op, to på en gang, og opslag to på en gang skaft ned. Og ja, det bliver så magic loop jo selvfølgelig. Man kan også gøre det på strømpepinden ind i hinanden, men det viser jeg ikke. Det bliver magic loop, jeg viser. Og hvornår starter vi? Vi starter i uge 17, og jeg åbner for betaling i uge 16. Jeg er ikke helt sikker på, hvad ugedag endnu i uge 17 vi begynder, om det bliver torsdag eller fredag. Bliver en af de to dage i uge 17. Fredag, det er min officielle arbejdsdag, der har min mand barselsdag, men det kan godt være, at vi starter torsdag. Kommer lige lidt an på, hvordan jeg kan vinkle det med tiden. Så, ja. Nu skal jeg lige se her. Jeg kan se, at jeg er nødt til at... det er hvem, der ser med her. Godt. De kører ikke helt samme tempo, telefonen og iPad'en her. Så prisen, det er jo 150 kroner for 5 uger, og det er for alle lektioner, og man kommer ind i en lukket Facebook-gruppe, man får et fast ugenligt nyhedsbrev med en opgave, og opgaven den er formuleret på video og tekst. Man får opskrift på en basisok, to op, skaft ned, altså to forskellige opskrifter, og man får, ud fra det, der får man også undervejs i forløbet, lært, hvordan man så bytter om på de forskellige tårtyper og de forskellige hæltyper. Og så viser jeg jo selvfølgelig også noget om, hvordan man får lukket af, når man strikker tå op. Fordi at, der kan man godt komme til at få lukket alt for fast af. Så, ja. Lærer ugedage, hvad er det? De der ugenummer, hvad er det for nogle datoer? Yes. Uge 16 begynder mandag den 16. april, og det bliver så den 19. Ja, og det er jo der... Mandag den 16. april, der åbner jeg for salget. Og så er det jo enten torsdag den 26. eller fredag, stor bededag. Det var det, der var kommet i vejen. Det var stor bededag om fredagen. Så jeg tror faktisk, at jeg starter op om torsdagen. Og hæng mig ikke 100% op på det. Det kan også være, at vi starter stor bededag. For det er jo det med, når man er strikdesigner som mig på barsel, så går man ikke så højt op i bededag. Og det kan jo også være, at du så er så heldig, at du har fri. Men det kan også være, at du er uheldig og har konfirmation. Man ved aldrig. Vi får se. Jeg lover, at altså den fredagen, fordi at den så kommer, så kommer der også lige en hurtig video, hvor jeg ligesom laver noget intro, og så kommer der en video igen i løbet af ugen. Og der er de der videoer, jeg laver, de kommer forskellige ugedage og forskellige tidspunkter på dagen, så er flest mulige i gruppen har mulighed for på et eller andet tidspunkt at se med live. Og bare fordi man ikke ser med live, så er det ikke derfor, man er gået glip af en masse. Så ja. Lene, hun siger, hvorfor har jeg ingen lyd? Det er, fordi du ikke har skruet op for din telefon. Tror jeg. Skal jeg lige sige her. Ser vi lige, om jeg har noget at skrive på. Det har jeg her. 2 sekunder. Jeg skriver lige til Lene her, at hun skal skrue op for lyden. Og så er det her jo nok spejlvendt. Er det ikke? Kan man se det? Sådan der. Og Camilla, hun siger, hun glæder sig til at være med. Og yes, fedt nok. Så jeg tror, vi er ved at være igennem de spørgsmål, der har været. Så jeg slutter af lige om lidt. Jeg giver lige et par minutter mere til at stille et spørgsmål. Ja, det var spejlvendt, men
der fik jeg i hvert fald svar på, at der stadigvæk er lyd. Så yes. Jeg glæder mig sindssygt meget til den her online strikkebootcamp. Og hvis det her format, det virker for mig at holde kursus på den måde, så kommer jeg til at holde langt flere kurser på den her måde. Så det er det. Men Lene, tænd for lyden på din telefon, så kommer der et lyd. Og ja, hvis man ønsker en eller anden form for kursus, hvor man tænker, at det her, det kunne godt være et 5 ugers kursus, fordi det er nemlig det forløb, jeg også godt kan lide at køre, det er sådan 5 uger, sådan, så man har nogle uger, hvor man ligesom lærer lidt forskelligt. Så kan man jo skrive til mig en privat besked, eller ja, skrive en mail. Og så kan man så sige, at det er det her, jeg ønsker. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan prøve at se, om det kan komme op som kursus. Sokkekurset her, det kommer op nu her som bootcamp. Og det er kun nu her, det kommer op. Det kommer ikke op igen. Jeg kommer til at bryde det op efterfølgende og sælge nogle af delene som sådan nogle online-kurser, man kan købe, ligesom jeg har mine andre små videokompendier. Og så bliver prisen, det bliver 75 kroner per kompendie. Så man sparer jo en del ved at være med til de her, 150 kroner. Men hvis man tænker, jeg gider bare kun det med hælen, og det vil jeg gerne bare give 75 kroner for, så skal man vente. Så kommer det på et tidspunkt efter min barsel. Og jeg kan ikke sige, hvornår. Fordi at mit arbejdsliv er blevet meget anderledes. Og ja, jeg er ikke så hurtig. Men det ved I jo. I kender mig. Så del den her video med dem, som du synes, der skal lære at strikke sokker. Og den er jo væk igen om 24 timer. Jeg gemmer den på min telefon, tror jeg. Og har jeg gjort det, så gemmer jeg den også over på Facebook. Så, men ellers så siger jeg, nej, nu skal jeg lige se her. Så Næstmaske, hun siger, at hendes 3 UFO-sokker, de kan få liv. Det kan de. Så, og Lene, hun kan ikke finde ud af det med lyden. Normalt hører hun fint. Men jeg vil sige, Lene, det er din telefon, der er noget med, fordi andre har lyd. Og ja, vi kommer også til at snakke om, hvordan får man sok nummer 2 færdig. Lige et sidste spørgsmål, der er rigtig godt. Bliver opskrifthæftet sendt ud på mail, så man kan printe det ud? Ja, det bliver sendt ud på mail, men lad være med at printe det ud. Gem det på din iPad eller din telefon eller din computer, fordi der er nemlig videovejledninger med i, så det er sådan en interaktiv PDF. Så det giver ikke stor mening at printe den. Det er det, jeg havde for i dag, så jeg lukker af, og så håber jeg på at se jer alle sammen til strikkebootcamp. Følg linket i profilen og bliv skrevet op til at få et nyhedsbrev om, hvornår vi ligesom går i gang. Og så får jeg også et nyhedsbrev med købslinket i, sådan så I kan købe direkte der. Fordi jeg åbner kun for en uge. Så i en uge der er der åben for salg, og så lukker jeg ned. Og så går vi i gang med at strikke. Og ja, det er sådan, jeg kan gøre det. For jeg jo ikke er så teknisk på det der shopping mailsystem der. Så have det rigtig godt, og tak for den her gang. Det var dejligt at se jer alle sammen igen. Hej hej!